Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og så kan jeg sige godmorgen og velkommen her ved morgenbordet til Preben Winthoff. Velkommen i studiet. Ja, godmorgen, tak. Og du er jo fordi, at det er sjældent, man får noget helt gratis, men her er der altså en mulighed for en gang skyld. Helt kort, så har Rotary i Forborg, klubben der, fundet på noget rigtig, rigtig godt til virksomhederne, nemlig sådan en gratis mentorordning. Kan du ikke fortælle, hvad det går ud på? Jamen det er, vi har jo fundet ud af, at Forborg det er jo et område, hvor vi skal bevare og udvikle arbejdspladser, i stedet for at de bliver afviklet. Og så har vi tilbudt en mentorordning for nogle virksomheder, fortrinsvis lokale virksomheder, som kan få hjælp fra nogle erfarne erhvervsdrivende herrer og kvinder. På den måde kan vi måske udfordre dem med deres virksomhed, hvis de står i stå, mangler vækst, måske tænker på at afvikle og gerne vil ud over rampen i stedet for. Og på den måde kan vi spare med dem, ligesom et advisory board, så de har kan få noget know-how, noget viden, nogen at spille bold op sammen med. Og det kan også være virksomheder, som måske har lidt problemer med banken eller deres finansieringsmuligheder. Og der kan vi også hjælpe, ikke fordi at vi går ind og investerer, men vi kan vel hjælpe med at gå med i banken, hvis det er det, det skal til. Ja, for det er vel også nogle gange, at bare fordi man er god til at drive virksomhed på et felt, så er det ikke nødvendigvis sådan, at man har styr på alle områderne, for eksempel sådan noget, hvordan man lægger banksagerne an, så det er bedst og den slags. Nej, den største udfordring altid, det er jo, når man vækster, når man skal vækste. Det er, tør vi tage skridtet? Hvad skal det til? Hvordan skal vi strukturere det? Har vi en vision, mission og en strategi i det hele taget at køre efter, eller er det bare til højre og venstre og på en slingervej derudaf? Der er det vigtigt at have nogle fastsatte mål, man går efter. Og I har faktisk allerede været i gang i halvandet års tid, ikke? Ja. Ja. Og det har været blandt andet med virksomheden InWave, som meldte sig under fanen. Kan du ikke prøve at fortælle om den case? Hvad var deres udfordring? Jamen, deres udfordring var, at InWave, som ville producere noget LED-belysning i Kina, og så sælge det herhjemme i Danmark. Og det var deres største udfordring, det var hele tiden at få, altså hvis det kom en ordre i hus, få det produceret og tilbage til Danmark inden for en overskuelig fremtid. Og da det var en relativt lille salgsmængde, de hele tiden kunne sende afsted til Kina der, så endte det med, at det tog alt for lang tid, inden de egentlig havde varen i hus. De var ikke tunge nok til at kunne presse fabrikanten til lige nøjagtigt. Og det er jo en af udfordringen ved at have produktionen så langt væk fra, i stedet for at have den selv. Men det var også en fortrinsvis handelsvirksomhed, så de var tvunget til det. De var ikke gearet til at have deres egen produktion. Og vi hjalp ham så med at få strategien lagt på plads, og missionen, og det fremtidige mål, hvilken vej han ville. Ja, for det er vel det handler om en gang imellem, altså at lige stå op og sige, altså jeg har hørt mange virksomhedsejere sige, at nogle gange så er det virksomheden, der styrer en og ikke omvendt, altså som man selv, altså for hånd i hanke med det, ikke? Jo, altså jeg må sige, InWave, de havde jo egentlig et fint salg, og tjente også OK, men det var ikke noget, det rykkede nogen steder, og de havde stået stille i en 3 år. Og for at komme ud af rampen, så trængte han virkelig til noget sparring. Og det var det, vi kunne hjælpe med. Og hvad rent praktisk, hvad gjorde I? Jamen, vi afholder 7-8 møder hen over en 12-måneders tid, og vi hjælper til at starte med, får vi selvfølgelig en beskrivelse af virksomheden og den måde, den har været drevet på til at starte med. Og så er det typisk det andet møde, så laver man jo en SWOT-analyse, strengths, weakness, opportunities and threats, og det er jo sådan et rigtig fint ord, men man bruger rigtig meget det. Men det er ganske enkelt at kigge virksomheden i bund og se, hvad er det egentlig, vi kan med den virksomhed her. Og det ordningen her tilbyder, fordi der er masser af virksomhedsanalyse og konsulentbyråer og den slags, men det ordningen her tilbyder er jo altså, nogle af jer fra Forborg, der selv har succes i forretningslivet, tilbyder at dele ud af jeres personlige erfaringer, ikke fordi I måske er uddannet som virksomhedskonsulenter, men fordi I har trådt jeres egne sko til. Ja, det er rigtigt. Og vi kommer
Og vi er jo også kun en, hvad skal man sige, en spillende partner. Vi er jo ikke nogen, der fortæller, hvordan de skal gøre, men vi kan stille nogle spørgsmål til, hvordan tror du, det ville være, hvis man gjorde sådan eller sådan? Og det er jo hele tiden virksomhedsejeren, som skal træffe beslutningen. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Og den gode nyhed er jo altså så, at nu er I færdige med InWave. I har hjulpet dem på vej. Ja. Og nu er I klar til at tage en ny virksomhed under vingerne. Ja. Og som jeg har forstået det, så koster det intet ud over måske en kop kaffe. Det koster kun en kop kaffe til møderne, ja, det er det eneste. Men så selvfølgelig også, at man, og sådan er det, når man skal til lægen, skulle jeg til at sige, at man er helt ærlig omkring, hvordan det står til. Ja. Og man er klar til at så gøre noget ved det. Ja, altså, man bliver nødt til at lægge alle kortene på bordet. Og så kræver det engagement. Og også passion for virksomheden. Og det er vigtigt, det er, at man også virkelig sætter sig ned mellem møderne og arbejder med de ting, som vi er kommet frem til. Altså, så man kan få integreret det, man så fandt frem til. Lige nøjagtigt, ja. Og det koster jo noget skrivebordsarbejde derhjemme med. Og det er jo altså helt kort, at I, du og to kolleger, stiller jeres kapacitet til rådighed. I er erfarne i erhvervslivet og vil gerne give noget af det mentale overskud, I måske har, videre til nogen, der står og er i en situation, hvor de ikke rigtig ved, om de skal til højre eller venstre med virksomheden, ikke? Ja, det er korrekt. Og hvis man nu sidder og har hørt det her og tænker, det er jo min virksomhed, de taler om. Det er jo lige præcis mig, der burde have glæde af det her. Hvad kan man så gøre? Så kan man henvende sig til mig direkte på 20 46 55 37, eller gå ind på Rotary Danmarks hjemmeside, eller Rotary Forborg, ja, og finde klubben i Forborg, og kontakt vores præsident, Mogens K. Nielsen. Og jeg skal sige, at hvis man så bliver valgt og kommer med i mentorordningen, jamen så er det altså sådan en roterende ordning, hvor der er tre medlemmer af udvalget. I sidder tre år. Ja, sidder tre år gange. Og det er jo dig selv, og så er det Dorte Agerbæk fra Væksthus Syddanmark, og så er det Helge Hermansen, som jo også er selvstændig. Ja, Dorte Auerbach. Auerbach, ja. Ja, men, ja, og vi skifter et medlem hvert år. Ja. Men for jer at bruge en masse tid og energi på det her, hvad giver det dig retur? Personligt? Jamen det giver faktisk, det er faktisk ret skægt at sidde og spare og kunne dele ud med nogle erfaringer, kunne stille nogle spørgsmål, som man måske med rette selv kunne bruge os, blev stillet mod en selv. Ja. Og på den måde er det også lærerigt, både for os som mentorer, men også skulle det jo gerne blive for den virksomhed, som er med i ordningen. Nu er det jo, skulle jeg til at sige, kun i Forborg-området, og vi har jo ikke plads til mange og sådan noget, men generelt, hvad vil dit råd være til virksomheder, der sidder og tænker, ja, han har jo fat i noget der, og man bør jo engang imellem evaluere. Hvilke tanker har du selv sådan løbende i dit erhvervsliv gjort dig? Jamen, man har jo med hensyn til vækst for eksempel, er organisationen sat op til, at man skal vækste. Mm. Det nytter jo ikke noget, at man går ud og sælger dobbelt op, hvis man bare skal løbe dobbelt så stærkt, og ikke har tid til at sende ordrene videre i systemet. Eller alt det skal man jo gøre sig nogle tanker om først. Og en af møderne i processen er jo også den, der hedder strategi, mission og vision, hvor man jo egentlig skriver ned, jamen, jeg kunne godt tænke mig, den her måde, og så om fem år, der skal jeg være derop, eller derude, og jeg har måske femdoblet omsætningen, og det kører bare skidegodt. Og så kommer man jo, så stiller vi jo det spørgsmål, okay, nu stiller vi vores fem år ud i fremtiden. Hvad var det så reelt, du gjorde tilbage, og så kigge tilbage? Og det er faktisk en rigtig, rigtig god proces, fordi så bliver man tvunget til at tage stilling til, hvad det egentlig var, man skulle gøre. Og så ser man med det samme, om det holder. Nu har du med de kendte vinterbagerier selv fire fysiske outlets her på Fyn. Så du er jo meget rundt på hele Fyn, og har jo selvfølgelig en masse kontakt med erhvervslivet. Hvis der skulle være sådan en overordnet ting, hvor du tænker, det kunne vi altså her på Sydfyn godt lige sådan generelt blive bedre til. Er der et eller andet, hvor du tænker, vi er gode, men der er et sted, hvor skoen trykker? Jamen, det er jo at komme ud over Fyns grænser. Ja. Vi er jo meget, vi er mange familieejede virksomheder faktisk også på Fyn. Og en typisk ejerledede virksomheder og familieejede virksomheder, det er jo nogen, jo, det er nogle store spillere, som virkelig har formået at sætte sig på 80% af verdensmarkedet. Det. Nu tænker jeg tobaksindustrien blandt andet og sådan nogle ting. Mm. Men rigtig, rigtig mange små og mellemstore virksomheder, vi holder os til området Fyn.
Også fordi måske, at afstanden den ser uoverskuelig ud, når man skal over broerne. Og så skulle man jo væk fra Fyn hver anden dag, hvis man havde virksomhed. Det går slet ikke. Men det var en fornøjelse at have dig på besøg, og jeg synes, det er jo rigtig, rigtig fint. Altså, jeg er så glad for det her, når folk, der selv har fået noget i livet, ligesom prøver at give den videre. Jeg synes, det er sådan en rar ting. Jamen, det synes vi også, og det er derfor, vi stiller os vores kapacitet til rådighed. Og jeg er glad for, at du også stillede din tid til rådighed til at komme her i studiet. Tak for besøget. Jo, tak.